Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal, og velkommen tilbage til en ny video. I dag så er det altså, at jeg laver en speed build. Once again, det er tredje speed build på min kanal, øh, siden jeg sådan er begyndt med at uploade video igen. Og jeg har faktisk en video, sådan, som jeg bare skal redigere, og det er sådan en build challenge i Sims, som ikke er nogen speed. Den er faktisk lidt sjov. Jeg skal bare lige tage mig sammen og redigere den. Øhm, ja, men... Velkommen tilbage til en ny video. I dag så er det, at jeg altså bygger øh, en lejlighed i Sims, og den her lejlighed er faktisk mit bedste lejlighedsbyg ever, vil jeg pointere lige, lige just, just gonna say it, um jeg synes simpelthen, at det hele er so pretty. Børneværelset er det eneste, jeg kan lide. Øhm, men det er fordi, jeg synes, det er lidt svært at lave nogle sådan tumlingværelser, men sådan der, det endte faktisk med at se pænt ud. Øhm, jeg har valgt at kort rigtig meget ud af den her video, fordi jeg vil ikke have videoen der er sådan 20 minutter og 15 minutter, så den er faktisk sådan på 10 minutter-ish. Øhm, men ja, som sagt, så er det, at øhm, jeg laver det her, den her lejlighed her, og øhm, lejligheden, det er faktisk til min nye Let's Play, som jeg laver på min kanal, bare rolig. Altså, jeg ved godt, jeg har andre Let's Plays også, men det er, fordi jeg har haft rigtig meget lyst til at lave den her Let's Play. Og den her Let's Play, det er sådan en um, Perfect Life, eller et eller andet, jeg kan ikke huske, hvad den hed. Um, men det er sådan, hvor man følger en simmer fra tumling til de dør. Og det er så det, vi skal. Um, og jeg glæder mig rigtig meget til at faktisk at optage første afsnit, fordi jeg tror, det bliver rigtig hyggeligt. Men jeg har i hvert fald lavet sådan en familie. Jeg har lavet en simmer, og så har jeg lavet to andre simmer. Og øhm, den ene simmer, det er moren, og så har jeg så lavet sådan, to andre simmer, som så er de her tvillinger her. Og øhm, vi kommer kun til at følge den ene tvilling. Selvfølgelig kommer vi til at spille på dem alle sammen, men sådan, vi kommer kun til... Altså hovedpersonen af den her let's play, det er så den ene tvilling. Øhm, og øh, ja, I kommer til at sådan, møde, eller ikke møde, men sådan, I kommer til at vide meget mere om de øh, karakterer... Eller ikke karakterer, men sådan, de øhm, characters. Hvad hedder sådan noget? Jo, det er vel bare personer. Ja, selve medvirkende i den her serie. Det lyder så underligt. Um, I kan i hvert fald tage at se Sims-familien her til sidst. Altså, I kan allerede se moren, hun er lige der i den grønne sweater. Hun er så cute. Uh, hun er sådan en maler, og så bor de i den her, ja, yeah, um, lejlighed uh, i San Marcio you know. Men um, I kan i hvert fald til at høre lidt mere om selve familien, når første afsnit der det kommer ud. Og altså, selve serien der kommer altså at spille en masse off fordi at Øhm, jeg kommer kun til at optage, når der er et eller andet spændende, som kommer til at ske i tumlingens liv, og ellers så, sker, så kommer jeg ikke til at rigtig optage. Så det er egentlig bare sådan, for eksempel når tumlingen har fødselsdag, eller hvis der er en eller anden øh, eller et eller andet, bare at man sådan følger selve tumlingsliv liv, og, eller simmerens liv er det jo. Øhm, fordi det der er med den her challenge, det er, at man sådan på en måde sådan skal gå langsomt i spillet, altså sådan, fordi der er mange gange, hvor man bare går meget hurtigt igennem spillet, og du ved, Øhm, ikke spiller sådan langsomt, så man sådan ikke sådan får de gode øjeblikke med, hvis de giver mening, det ved jeg ikke. Ja, yeah, I don't know. Øhm, man kan man i hvert fald bare til at spille lidt mere sådan øhm, i dybden med det. Altså, man kommer i hvert fald bare lidt mere i dybden med selve spillet, tror jeg, end jeg bare vil sige. Øhm, så ja, jeg mig rigtig meget til faktisk bare at komme i gang. Øhm, jeg ved ikke lige, hvornår første afsnit kommer ud, fordi jeg skal også lige have optaget det, og jeg... Vil jeg ikke at tvinge mig selv til at optage, hvis jeg ikke har lyst, så ja, det det må I bære over med. Um, men ja, jeg prøver i hvert fald at uploade videoer så tit, som jeg nu kan. Og ja, lad os lige snakke en masse. Okay, min telefon lige, jeg magter ikke mute den, så hvis I kunne høre den, I'm so sorry. Hvis I kunne, that's perfect. Um, det er fordi, jeg har købt en bog. Okay? Jeg har købt en bog, som hedder Red, White and Royal Blue. Og gå ind og find min TikTok, hvis I ikke følger den endnu. Jeg har lavet sådan en haul, hvor jeg unboxede den. Men øhm, ja, udover det, så har jeg også købt noget makeup og jeg har købt noget tøj. Ja, det er fordi, det er lørdag i dag, den 30. februar. Det er 30. februar, 30. april. Øhm, ja, og jeg har lige sat sådan noget lasagne over i ovnen, eller min ov ovn skal lige forvarme, og så skal jeg så putte den her lasagne ind i. Øhm, hvad var det, jeg ville sige? Nå jo, Ja, jeg har også været til frisøren, fordi jeg fik lige klippet mit hår. Fordi sådan lidt noget, jeg hader ved hår, det er, at det sådan bliver så langt ude i siderne. Og det hader jeg. Så jeg fik klippet mit hår ude i siderne. Det er jeg rigtig glad for. Finally. Øhm, ja, jeg sætter lige min lasagne ind i ovnen. Og så kommer jeg lige tilbage. Okay, I'm back again. Øhm, ja, jeg sætter lige min mad ind i ovnen. Men jeg kan ikke lige huske, hvad jeg snakkede om. Nå. Men i hvert fald, så er vi i gang med at lave et køkken lige nu. Og jeg synes faktisk, at entréen i den her lejlighed ender faktisk med at være mega pretty. Um, I love it so much. Den, den ender faktisk med at sådan være rigtig meget den her simmers stil -agtig. Så det er meget godt. Og nu er der ikke nogen, der har spurgt, men hvis I skulle spørge, så uh, i forhold til familien Cooper, så kommer jeg stadig til at lave afsnit med dem. Um, problemet var lidt, at jeg manglede lige at komme ind i det igen. Og... Jeg mangler generelt også bare lige at komme ind med det her med at lave videoer igen, fordi at nogle gange kan det godt være sådan lidt ædragtigt, hvis det giver mening. Øhm, og det er egentlig ikke den selve videoparten, det er egentlig bare det her med faktisk at redigere, som jeg bare ikke magter. Og ja, yeah, that, that's it actually. Og det, jeg skal egentlig bare komme i gang med det, fordi så snart man sådan rigtig kommer i gang med at optage videoer, og redigere dem, så ender det faktisk med at være helt fint igen. Øhm, fordi jeg kan huske, da jeg sådan lavede videoer lidt mere regelmæssigt, så var det, at øhm, det var også her, der jeg brød selv. Øhm, så, hvad hedder det? så havde jeg det sådan helt fint. Det var sådan, da hyttelev kom ud. Fordi der var jeg rigtig god til, at du var op til videoer og så redigere dem. Øhm, og i det moment, der havde jeg det fint med at redigere sådan... Det var selvfølgelig ikke lige det bedste... Sådan, altså det var ikke lige det jeg sådan elskede allermest at gøre Men jeg redigerede dem stadig øhm, Så ja Ja, jeg synes, det er meget godt lige at være real med jer i forhold til, at I ved, hvorfor jeg faktisk ikke uploader videoer. og Det er heller ikke, fordi jeg ønsker at stoppe overhovedet. Jeg synes, det er meget sjovt at lave sims-videoer. Um, men hvis I gerne vil se mere til mine smukke videoer og høre min smukke stemme, så gå ind på min TikTok. Det er vidt lidt. I love my TikTok. Så jeg synes, det er sjovt at lave TikTok. Så nogle gange er jeg også live derinde, hvis jeg lige orker det. Um, så ja. Men uh, nu er vi i gang med at lave stuen. Og stuen er også mega cute. Og oh, jeg glemmer så meget til faktisk at komme i gang med den her Let's Play, fordi at lejligheden er så cute, og jeg glemmer så meget til at spille på lejligheden. Um, så ja, og oh, ja, yeah. jeg havde lige lyst til at snakke om noget, og jeg glemte lige, nå jo, jeg ved ikke om I ved det, men jeg har ikke kørekort, men jeg skal til at starte på kørekort, altså jeg er allerede til mellem mig hold, og så videre, jeg skal til at starte på et kørekort, I'm so excited, um, og jeg har også til med, med sådan førstehjælp, det er fordi man skal have førstehjælp, før man kan få et kørekort. Og det giver god mening, of course. Uh, så jeg skal starte på et førstehjælp, og det skal jeg vist til den 21. maj. Og så skal jeg faktisk til køre, hvad hedder sådan noget? Så skal jeg til et kørekort den 24. maj. Så that will be exciting, that will be really exciting. Um, og, og jeg glæder mig så meget, fordi jeg håber virkelig, sådan, jeg får det i maj, og så har jeg forhåbentlig let's cross our fingers, at jeg har mit kørekort i juni måned, så den 24. juni der håber jeg, at jeg har mit kørekort. Oh my god. Fordi det er sådan en måned efter, men det tror jeg ikke rigtigt, jeg har. Hvis jeg er helt ærlig. Jeg tror, der går måske lidt længere tid. Måske i juli måned, at man så har sit kørekort. Fordi det godt til lidt længere tid. Um. Ja. Men det er også fint. Det er også fint at først have det i juli. It's fine. Um. Men ja. ja. jeg ved ikke, altså jeg ved godt, at der er ingen af jer. Der er måske nogle af jer, der er lige så gamle som mig, det er måske ældre, der har kørekort, sådan congratulations. Um, men ja, jeg glæder mig så meget, fordi at, ja, det ved jeg ikke, jeg synes bare at det kunne være mega fedt at have en bil og have et kørekort, og jeg vil også rigtig gerne have sådan en mega sej bil, det er fordi, jeg, min drøm er, at jeg rigtig gerne vil have sådan en soltagsbil, men jeg prøver at stadig at finde ud af, om jeg vil have det, fordi hvis jeg skal have det, så skal jeg tage et lån for det, fordi at, bitch is expensive, øhm, um, og jeg vil også gerne flytte til København, eller det skal jeg efter min uddannelse her, og jeg er færdig næste år, og så flytter jeg til København, um, så jeg ved ikke lige, om det er så klogt at købe en bil. Men mindre jeg kommer til at bo lidt uden for København, så er det jo fint. I don't know. I will find out. Øhm, ja. Og, ja, lige nu er vi faktisk også i gang med at lave selve øhm, soveværelset til vores simmer her. Øh, det er også et ret cute værelse, synes jeg selv. Hvis jeg skal være ærlig. Det, det synes jeg faktisk igen var rigtig cute. Jeg ved ikke. Jeg får allerede meget. Jeg får så meget lyst til faktisk at sidde og spille på dem nu, så det tror jeg måske jeg gør efter den her voiceover her. Men øhm, ja, ja, der er ikke så meget andet at sige. Så jeg håber lidt, at øh, at I har en rigtig god dag. Øhm, jeg elsker simpelthen, at vi er på vej ind i sommertiden. I love that. Vi er nok ind i sommertiderne nu, David. Men sådan. Oh, I just love it. It's so cute. Jeg har også bestilt en sådan make-up palette mere, fordi normalt har jeg det James Charles Palette og Don't Come For Me. Øhm, og så har jeg så øh, købt en ny palette. Altså make-up palette. Jeg elsker at lægge make-up. Øhm, ja, det, det er meget funny. Nå, den her video er også været ved at være over. Øh, lige nu er vi i gang med at lave det sidste værelse med Tumlingværelset og Let Me Be Honest. Det tog 30 år, fordi jeg vidste ikke, hvordan det Tumlingværelse skulle se ud. Jeg prøvede at lave det i starten. Og jeg synes, det så så grimt ud, så jeg valgte at slette hele værelset, og så lave det om igen. Øhm, så ja, men jeg håber, altså toilettet har jeg ikke set, fordi det valgte jeg at klippe ud. Men toilettet er faktisk blevet super, super, super cute. Øhm, det glæder jeg mig også, at I skal se. Ja, jeg glæder mig bare, at I skal se sådan det første afsnit. Jeg tror, det her det bliver en rigtig hyggelig let's play. Fordi at det er heller ikke en let's play, der sådan er stressende eller et eller andet. Så det er det der perfekt. Så Ja, jeg håber selvfølgelig, at I har har nyttet sig med. Og hvis I har nyttet sig med, så husk selvfølgelig at give den her video et like. Husk at abonnere på min kanal og trykke på klokken lige, så I får få en notifikation for hver fremtidig video, der kommer op på min kanal. Glem heller ikke at følge mig ind på de sociale medier. Der er et link i beskrivelsesboksen til det hele. Join meget gerne med Discord server, det vil jeg blive super glad for. Og hvis I gerne vil finde det her ind på galleriet, så kan I finde det ind på mit gallerinavn, som er hashtag Simming, eller så kan I hvad? I kan finde det under mit gallerinavn, som er high Simming, og ellers så kan I finde det under mit hashtag inde på galleriet, som også er Simming. Så ja, når det er sagt, så håber jeg bare, at I får en rigtig god dag, til vi ses i min næste video. Hej hej!